Operahuset her er Octavius' base for hans operationer. Pænt sted. Der skal nok ligge lidt mønt derinde et sted. Hvad er planen? Hvis du kan få mig ind i en af Octavius' computere, skulle jeg kunne hacke hans firewall og finde frem til de beskidte operationer. Okay, har du vores indgangspunkt? Jeg formoder, at hoveddøren ikke er den sikreste mulighed. Den trælluge der ser ud til at være den bedste vej ind, uden at blive set. Fortsæt derned, så mødes vi om et par minutter. Octavio er kendt for at bruge 3D-teknologi til sikring af sin ejendom. Vi får brug for dybdeoptimeringsbriller til at se sikkerhedsforanstaltningerne. Funktionelle og moderne. Godt gået, Bentley. Vi skal trykke på 3D-sikkerhedsknapperne på nøjagtig samme tid for at åbne denne dør. Okay? På 3. 1, 2, 3. På 3. 1, 2, 3. En gang til. 1, 2, 3. Flot. Det ser ud til, at Octavio er glad for sit 3D-synkroniserede sikkerhedssystem. Vi gør det. 1, 2, 3. Igen på 3. 1, 2, 3. Igen. 1, 2, 3. Lad os prøve igen. 1, 2, 3. Sådan! Pokkers, min booster vil ikke være nok til at komme frem til den næste dør. Jeg har foretaget en række forbedringer på min kørestol, men ikke nogen, så jeg kan flyde. Tænk ikke på det, min ven. Jeg er sikker på, at vi kommer over, og det ser ud til, at der er en masse både, der kan fungere som en god bro. Okay, jeg afventer dit signal. Og det er en fornøjelse at kunne meddele, at kærestue-niveauet er det højeste nogensinde. Jeg er dog ked af at kunne meddele, at der er nogen af jer, der ikke har holdt trit med orkestret, hvis I forstår det. Jeg vil gerne til Marco, Rafael og Julius i det primære vakuumrum med det samme. Vi skal tale om jeres pensionsaftale. Og hvis nogen af jer siger, at de prøver at stikke af, skyd dem i ryggen.
Døren foran dig er armeret. Vi bliver nødt til at bombe os igennem. Tak for hjælpen, Sly. Måske kan jeg gengælde tjenesten med lidt velplaceret sprængstof. Okay, tilbage. Tak, min ven. Døren er lavet af 10 cm tyk skudsikker plexiglas. Mine bomber kan ikke engang lave en bule. Se om du kan komme rundt om den gennem ventilationsskakten. Tak, makker. Dømme efter sikkerhedsniveauet må vi være tæt på. Det er line. Døren er lavet af 10 cm tyk skudsikker plexiglas. Mine bomber kan ikke engang lave en bule. Se om du kan komme rundt om den gennem ventilationsskakten. Tak, makker. At dømme efter sikkerhedsniveauet må vi være tæt på. Det er line. Synkroniser uger og 1, 2, 3. Vi gør et forsøg til. 1, 2, 3. Klar. 1, 2, 3. Gør dig klar. 1, 2, 3. På 3. 1, 2, 3. Gør dig klar. 1, 2, 3. Igen på 3. 1, 2, 3. Igen. 1, 2, 3. Vi er inde. Ja, en Wurlitzer 700, den kan jeg let komme ind i. Bare du har det godt, er det det vigtigste. Bortset fra et par enkelte spændte øjeblikke, ser det ud til, at det bræk gik okay. Det er ikke slut endnu. Hack systemet og lad os komme væk herfra. Det bliver let at hive dataene ud om Octavius' operationer fra denne gamle dinosaur. Hvad? En forsinkelseskontakt? Beklager, Sly. Jeg er bange for, at dinosauren har tænder. Jeg hacker så hurtigt, jeg kan. Dæk mig. Der er nok vagter på vej. Vi har gæster! Vi har gæster!
har gæster! Halvvejs! Jeg har den næsten. Så tæt på. Vi har gæster! Download fuldført. Nu kan vi finde ud af, hvad Octavio helt præcist er ude på.